du siger det, Baloo. Lala, hun synes ikke, jeg er rigtig klog, siger hun. Nå, jamen så lad hende synes det. Men ved du hvad, Baloo? Mm. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvorfor jeg gjorde det. Det var jo et bytte. Som alt andet, bytte er til for at blive nedlagt, og ikke for, at man skal lade det slippe væk. Og alligevel så, da den sad fast i fælden, så synes jeg pludselig, at det var ligesom en god ven. Ja, men livet i junglen kan være ubarmhjertigt. Det gælder om at æde eller blive et. Sådan er livet, Mowgli. Men på den anden side, hvis man hjælper en stakkel, der sidder i saksen, så får man måske en ven for livet. Ej, mener du det, Baloo? Mm. Det er en selvfølge, at dyr, der hører til samme flok, hjælper hinanden. Det er simpelthen en æresag. Men den, der er den ubarmhjertige jæger, han er måske i morgen byttet. Forstår du, hvad jeg mener, Mowgli?